Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er sidder sammen med Simone. Hej. Og vi er Mathilde. Og vi har allerede filmet en video til hendes kanal. Mm. Så den kan I, efter I har set den her video, gå ned og finde. Den er linket ned i beskrivelsesboksen. Og hun interviewer mig egentlig bare lidt om sådan mine drømme og visioner, og hvordan jeg i en alder af 15 år ligesom kunne komme her til, hvor jeg er nu. Bare spændende. Men jeg vil selvfølgelig også lige spørge dig nogle ting, fordi at du er jo også et sted. Men jeg tænker sådan, at vil du ikke lige starte med sådan at... Jo, lige hvem jeg er. Ja, præsentere dig selv. Jo, jamen, jeg hedder Simone Theimer og er også sådan en social media influencer og blogger. Og ved siden af det, så har jeg PR-bureau, hvor jeg mødte Louise første gang faktisk. Så jeg laver en masse inden for modebranchen primært. Ja. Så har jeg været model i nogle år, men sådan alt der har egentlig noget med modebranchen at gøre. Ja. Men primært så er jeg aktiv inden for min YouTube-kanal og min blog og Instagram. Okay. Ja, det er sådan det, jeg laver mest. Ja, okay. Ja, altså, hvornår startede det hele? Sådan, hvordan startede, hvor gammel var du? Da jeg startede min firma eller sådan? Ja, altså sådan, bare sådan startede på de sociale medier, sådan startede din blog og sådan. Ja. Hvor gammel var jeg? Nu er jeg lige fyldt 25, så jeg har været sådan... Jeg tror det faktisk, du er præcis på min 20-års fødselsdag, der startede min blog. Jeg har altid læst rigtig meget blogs og set YouTube. Men så tænkte jeg bare sådan, ej, jeg vil også have en blog, fordi det så fedt ud. Jeg kunne godt lide at skrive. Jeg har altid siddet og skrevet mega lange stile i skolen og bare kunne lide det. Og så begyndte jeg sådan at lave sådan lidt dagbogsagtigt og tage billeder. Og så dengang var det bare sådan nogle grimme selfies og se, hvad jeg har spist og sådan noget. Okay. Men nu er det blevet sådan meget mere altså fede modebilleder, og man kommer med på mine rejser og sådan noget. Yeah. Ja. Og du har dit eget, eller dit showroom sammen med Liv. Inden på Strøget, som hedder Copenhagen Fashion Lab. Ja, også rigtigt husket. Hvordan startede I det? Altså, hvordan startede lige pludselig her bare showroom inden på Strøget? Det er ja, det er det. Jamen, det startede faktisk, fordi Liv og jeg ville møde hende helt tilfældigt til Danish Beauty Award, hvis nogen af jer kender det. Og så sad vi bare og spiste, vi blev sat til ved siden af hinanden sådan helt tilfældigt, og så blev vi bare sådan her på 2 sekunder. Jeg har aldrig mødt folk random, om det er lige gode med dem. og så snakkede vi lidt om, at hun synes, der manglede et PR-bureau, der lavede noget med YouTuber og blogger og sådan social media influencer, for det var der ikke så mange af dengang. Og det synes jeg også. Og så var vi sådan, hey, lad os drikke en kaffe, og så ugen efter var vi i gang med at lave firmaet. Og vi startede faktisk for 2 år siden, præcis den her måned. Ja, det var sjovt. Ja. 2 års fødselsdag. Ja, 2 års fødselsdag. Ja. Så det var bare sådan helt tilfældigt. Jeg har mange års erfaring med modebranchen og PR det hele taget, og marketing, influencer marketing osv. Mm. Og Liv, hun har været inde på alle dem, der har L og alle de her magasiner, der har hun været 10 år. Ja. Så ja, det var meget godt match. Ja, og hvad så sådan, hvad er jeg sådan... budskab, hvis man kan sige det sådan, jeres show. Altså, hvad er det sådan, der er det? Jamen, det vi laver... Jeg ved ikke, om der er nogen, der siger, hvad det er. Nej, det er ikke. Det er også sådan lidt en mærkelig job eller sådan. Det vi laver i showen, det er, at vi har sådan nærmest et stort rum. Det ligner faktisk en lille butik, kan man sige. Og jeg har lavet en blog derfra, hvor jeg lige er derinde. Så den kan jeg også lide. Den er også linket. Ja. Så der har vi en masse tøj hængende og sko og beauty-ting stående, og så kommer magasinerne og bloggerne og sådan som Lise og låner ting eller får ting og laver nogle spændende videoer og indlægger artikler om det faktisk. Så vi er der ligesom for at fortælle folk om nyheder, kan man sige. Ja, det er jo meget smart egentlig. Så sparer man en for lidt tid, og man sådan er altid med på det nyeste nye inden for mode og skal. Mm. Og nu siger du også, at du er i gang med model. Ja. Hvordan startede du? Hvor gammel var du der? 14? Nej, 15 år har jeg nok været. Og der startede jeg bare med at lave sådan noget helt lokalt i den by, jeg kommer fra Fyn. Hvad blev du scoutet, eller hvordan startede du? Nej, jeg tror bare, jeg fik rigtig mange komplimenter, fordi jeg altid har haft ret lange ben, og så var jeg sådan noget 7 kilo tyndere end jeg nu, så jeg var sådan lidt blevet kaldt stang i byens skole. Det var virkelig tynd. Men havde alligevel god selvtillid og sådan. Det gør vi det bare. Så det kastede mig ud i, og så lavede jeg det, indtil jeg var sådan 21 år. Så synes jeg bare, at jeg synes, det er en tof branche, og man spiser meget salat, og drikker ikke noget alkohol, og man fester ikke så meget, synes jeg, og meget træning, og så økonomien i det, hvis du er model i Danmark. Jeg har kun rejst få gange til, til Europa. Og lavet nogle forskellige ting, men ellers er der ikke vildt gode penge i det, og jeg er lidt af en businesswoman også. Så jeg var sådan lidt, ej, jeg synes ikke, det var det hele værd, og så kan jeg godt lide at skabe noget. Så det stoppede lidt med. Ja, okay. Ja. Hvem var du model på?
allerede været skub i nogle gange. Og så ellers så har jeg bare været for mig selv faktisk. Så har jeg lavet noget med nogle forskellige webshops, blandt andet Lento og ja, hvor jeg har fået mig fast deltid som model. Ja. Mm. Hvad så sådan, da du var lille? Ja. Altså, var det så det her, du ville, eller sådan hvis der var, jeg ved ikke, altså det du lige, om noget, altså sådan fandtes det her med sjunge? Nej, jeg tror ikke, jeg vidste, hvad PR på alt det her var, da jeg var 15, ja. Eller sådan, i hvert fald på din alder eller ung, men jeg vidste bare, at jeg sagde til mine forældre, da jeg var 15, mor, jeg skal være millionær. Ja, okay. Og det grinede var jeg mig. Men jeg har altid godt kunne lide at skabe og lave ting, ligegyldigt om det sådan, har været madlavning, tøj, bygge noget, altså jeg skal bare skabe noget, ikke? Det er sådan det, jeg synes, der er sjovt. Men jeg vidste ikke, hvad jeg skulle lave, jeg vidste bare, at jeg skulle være selvstændig. Og så vidste jeg bare, at jeg godt kunne lide altså at arbejde med mig selv og være mig selv i virkeligheden. Og så kan man sige, så fik jeg skabt mit brain allerede i en tidlig alder, omkring det, jeg så for. Ja. Men det var jo vildt, altså du var så langt med sådan noget af selvstændighed. Tak. Det var fedt. Ja, det er vildt. Altså tiden flyver også bare. Jeg føler mig stadig sådan 20 år, 21 år. Yeah. Fordi man bare er travlt. Hvad så, altså nu har du sådan nogle drømme og visioner sådan for fremtiden? Altså er det noget, du sådan rigtig gerne vil nu, som du ikke har opnået, eller hvad man siger? Ja, rigtig gerne. Altså ikke nu, men ude i fremtiden og flytte til Spanien. Mm. Det er sådan en stor drøm. Jeg elsker Spanien. Mm. Og jeg elsker, at det er varmt, og man kan få lidt mere tan. Og så kender jeg rigtig mange, der bor i Barcelona. Så jeg vil rigtig gerne flytte til Barcelona med min kæreste forhåbentlig. Og bare have et vildt fedt liv der, og så måske kunne flytte hjem til København, når man har en vinter eller noget sådan noget sommerlejlighed. Ja. Så det er sådan, det er måske ikke så meget forretningskarriere, men det er mere sådan personligt. Det vil jeg gerne opnå. Og det koster også penge at købe et hus i Spanien. Så det er, det er mit goal lige nu. Det er meget godt. Men har du egentlig sådan nogle tips, som man ligesom kan bruge derude for ligesom bare at tro på, hvad man vil og sådan noget? Ja. Sådan. Altså, det er derfor, der fører dig frem, faktisk. Det, der fører mig frem, det har nok faktisk ikke helt. Det, der ligesom har båret mig frem i alt det her, det har nok været lidt, som du også siger på min kanal. Det der med bare at tro på sig selv. Altså, jeg har altid haft en eller anden sindssygt stærk indre stemme, der bare har sagt til mig selv, altså, som har bare sagt til mig, at du kan godt, og du skal bare blive ved. Og nogle gange så behøves man ikke at kende vejen hen til målet, eller det man gerne vil. Så hvis man ved, at man godt kan lide at tegne forskellige ting, at man godt kan lide at ved jeg, bygge hus eller hvad der, et eller andet. Så når man rigtig godt kan lide, så skal man bare blive ved med at gøre det. Og så tro på, at man faktisk godt kan leve det, man synes er aller sjovest. Ja. Og man behøver ikke altid bare kende vejen derhen. For nogle gange synes jeg også selv, hvis jeg kaster mig ud et nyt projekt, kan det være sådan et shit, hvorfor du bare kaster dig ud i det, og hvad tænker du på, og hvordan skal du nogensinde opnå det? Men hvis man vil det nok, hvis man vil det nok, så skal man nok komme derhen. Ja. Så tro på dig selv, og så bare være positiv. Øv dig på at være positiv hver dag. Det er faktisk noget, jeg har øvet mig på i sådan noget 7 år nu, faktisk. Ja. Sådan er det langt. Så det var egentlig bare det. Jeg håber, at I lige kunne lære Simone lidt bedre at kende. Og så, som sagt, det var vores video også lige nede i beskrivelseboksen. En Instagram-kanal, som jeg også lige har. Og så har du også en blog. Ja, det har jeg også. Og det hele. Og det hele. Så tusind tak, fordi I så med. Så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej.